kunne ikke hjælpe mig. Altså jeg husker meget tydeligt en lidt ældre mand, som var lidt med en særling. Det er sådan en samhørighed. Fordi vi mødtes, altså vi var jo sådan nogle få stykker, der mødtes samme dag, og det var hver tredje uge, ligesom mig. Så vi var der sammen hver gang. Men indimellem så kom der også nogen, som man kun så en enkelt gang. Men uanset hvor længe folk var der, så snakkede vi utrolig meget sammen, at vi var syge alle sammen. Og var bekymret for os selv og for hinanden. Altså jeg husker meget tydeligt en lidt ældre mand, som var lidt med en særling. Han havde boet sammen med hans far og mor ude på en lille ejendom. Ja, vi lå sammen en del gange. I starten, når jeg spurgte ham om noget, jeg blev ved. Jeg blev jo ved, ikke også? Jeg gav jo ikke op. Hvordan er det så at bo alene? Jamen det er godt nok. Og så svarede han med enstavelsesord. Men til sidst, så kom vi til at snakke vel. Det må jeg nok sige, det tog jeg hatten af, for da han fik at vide, at det havde bredt sig, og at han nok ikke ville lov. Så siger han, så lå han lidt, og så kiggede han over på mig, så siger han, ja, om det skal være, så er det jo sådan, det skal være. Ja, så har jeg haft et godt liv. Næsten sådan lyn, han havde fået, at han ville nok ikke overleve det her. Hvor gammel var han, siger man? Jamen, jeg vil skyde på, at han var midt i 60'erne. Begge forældre døde de også kræft, tror du? Det ved jeg ikke. Ja, så nogle gange I var en eller to, nogle gange I var flere, eller? Ja. Så jeg får det her billede, kan du huske den film Vinterbørn, var det ikke det, det hed? Det er det med Lone Kellerman. Ja, jo. Det er fødselsdagsgave, var det ikke det, det hed? Nej, den hed Vinterbørn, den her film af D.R. Mørke. Ja. Og men de var kvinder selvfølgelig. Det var ene kvinder, ja. Her var også mænd imellem. Og det gik og sådan snakkede. Det var en tyrkisk kvinde, der kunne ikke så meget dansk. Og det var før vi talte bundet, så folk var bare menneskelige lidt i København. Og det var I også med hinanden? Ja, og det gik ikke så meget på sygdom. Altså det var en god ting. Op de første 5-10 minutter kvarter på. Og så kørte det sådan på, jamen, hvad laver du ellers i hverdagen? Og nu skal vi på ferie, og nu skal jeg også på ferie. Hvad bøger? Går du til et eller andet? Men gudskelov for nylig fik du at vide, at du stadigvæk er stabil. Ja. Rykker det dig et hår nu? Det er mit eget hår, ja.